Du må ikke få den. Hvad har du der? Hvad er det for en? Hvor er traktoren henne, Albert? Hvor er traktoren henne? Ja. Og hvor er guleroden? Guleroden? Hvor er guleroden henne? Det er computeren. Hvor er agurken? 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 Ja. Hvor er bolden? Hvor er bolden henne? Godt. Kan du lægge den ned igen? Ja. Det er altså ikke lige det bedste til dig, det der. En blyant. Den der vil mor gerne have igen. Prøv at kigge igen. Så det går ikke.